Normalt så, når jeg kigger tilbage på min studietid, så kigger man ned i bøgerne, og det var det, man diskuterede, det var det, der var i bøgerne, for man havde ikke erfaring til at diskutere andet end det, der var nede i bøgerne. Men i sådan en klasse her, der er det jo alt andet, man diskuterer. Bøgerne, det læser man sammen, og man diskuterer en lille smule det, men man tager så, kan man sige, alt det, der man diskuterer, det er det, der kommer fra 20 forskellige virksomheder, 20 forskellige baggrunde, 20 forskellige, nu vil jeg sige næsten aldersgrupper, det er det så ikke helt, men det er 20 forskellige folk, personer. Og så det, man diskuterer i stedet for, sådan, så det bliver meget mere, rig samtale, man har omkring, hvad gør man i de her situationer her. Mm. Og det er også vigtigt, fordi igen, når man er ingeniør, så kommer man fra sådan en baggrund, hvor man slår to streger under tingene, og det er meget facts-baseret, og man skal bare regne det ud, og så er det det. Men når det er management, og når det er lederskab, så er det ligesom om, at der er altid 17 forskellige muligheder at vælge mellem, og du kan egentlig vælge alle sammen. Hvad for en er bedst, det er svært at sige, men det er erfaringsbaseret. Og derfor er det enormt vigtigt, at man har de diskussioner i de her klassetimer her.